Halløj, det er Andreas, underviser designklassen i interaktive dokumenter. Ja, jeg ved ikke, om I vil sige hej. Vil I sige hej til kameraet? Yes, fedt. Tak. I går arbejdede vi på at lave sådan noget standard interaktivitet i vores dokument. Og det lavede vi på vores masterpage, og det har resulteret i, at vi har simpelthen et dokument her med noget interaktivitet i. Interaktiviteten kan vi jo se i Swift Preview-panelet. Hvis der er nogen af jer, der ikke var til stede i går, er der en enkelt, der ikke var til stede eller to? Yes. Så op i de største del af panelerne, vi har ude til højre, dem finder vi ved at gå op i Window Workspace, og så den, der hedder Interactive for PDF. Dermed får vi største del af panelerne frem herude. Og hvis jeg lige resetter min, så kan man lige se. Så de eneste ekstra paneler, jeg lige har flyttet ind, efter jeg har valgt den her Interactive for PDF, det er altså bare lige nogle enkelte, der ligger ind under Interactive, Window Interactive. Der har jeg fundet tre paneler. Den, der hedder Animation. Den, der hedder Object States. Og den, der hedder Timing. De tre har jeg fundet frem, ud over dem, der ligger i forvejen. Så har jeg til gengæld slettet den, der hedder Sample Buttons and Forms. Væk med den. Og så har jeg flyttet lidt rundt på, hvordan panelerne sidder. Det er sådan set lidt ligegyldigt, hvordan de sidder, bortset fra, at jeg vil anbefale, at man sætter Swift Preview øverst. Swift Preview øverst. Så fjerner jeg altid CC Libraries. Swift Preview øverst. Det er fordi, at så er det altså lige lettere at få et overblik. Godt, det var lidt gentagelse der. Men det er for at sikre sig, at det virker overskueligt at kunne følge med i dag, hvis ikke man var der i går. Jeg har, efter jeg har lavet den her opsætning, gemt det som mit eget, som min egen opsætning. Det kan man gøre ved, at når man sat sine paneler op, lige tryk New Workspace ind i sin window. Workspace, New Workspace. Jeg har allerede gemt mit i går, så det skifter jeg bare over til. Så behøver jeg ikke at skulle sætte det hele op igen. Sådan. Så skulle de gerne ligge i den rækkefølge, jeg har valgt. Og det er jo fedt. Igen, det er vigtigt, at hvis man for eksempel nulstiller sit program, eller skifter over til at bruge en anden version af InDesign, så som standard, så står den på kun at vise en side af gangen inde i Swift Preview. Og der skal den lige sættes til ned i bunden til højre. Det er det allernederste højre ikon inde i Swift Preview. Man kan ikke komme mere nederst end det ikon. Hvis man klikker på det, så sættes den til, når man previewer, at den viser alle sider i dokumentet. Og så er det bare at trykke på play-knappen, som er længst til venstre nede i bunden. Play Preview. Og så kan vi se, om tingene virker. Og det gjorde de jo. Det så vi jo i går. Så det var lige sådan en recap fra i går. Og de her, de virker også. Jeg gider ikke til at gå ind på de links. Men de skulle gerne virke. Det vi kigger på i dag, det er, hvordan vi putter lyd ind. Hvordan vi putter video ind. Og så tænker jeg også, at vi kan nå at lave et slideshow. Og så ser vi lige til sidst, om der er tid til mere. Fordi der er jo rigt med forskellige ting, man kan putte ind i sit interaktive dokument. Og animation skal vi selvfølgelig også lige komme forbi. Jeps, godt. Så det første, vi starter ud med at gøre, hvad skal vi tage? Skal vi tage lyd, eller skal vi tage video først? Lyd, okay. Super. Når jeg går på nettet for at finde et eller andet, jeg har lige fundet på YouTube to bands. Jeg tænkte Metallica. Nu, jeg nævner hele tiden alle mulige bands til jer, og jeg aner ikke, hvad det er, I snakker om. Så nu tænker jeg, okay, Metallica trods alt. Det skulle I gerne vide, hvad der er. så det andet band, det er sådan lidt en teaser. Det aner I ikke, hvad det er. Det ved jeg. Selv når jeg spørger folk, der lytter til min type musik, ved de heller ikke, hvad det er. Så lige præcis Metallica, den ved I. Når vi er inde på YouTube, så kan vi faktisk stjæle musikken herinde. Og det er selvfølgelig kun noget, vi gør i relation til skole. Det er ikke noget, vi går ud og gør sådan i praksis, når vi har en virksomhed.
Så vil man selvfølgelig kontakt dem, der har opret, dem der ophavsretten på det her, og så spørger, må vi bruge det til det her, eller kan vi betale x antal kroner for at få lov til at bruge det her. Så, men i tilfælde af, at vi er studerende, så er vi jo færdige, og så gør vi bare, som vi vil, og siger, at det her det er et studieprojekt. Hvis vi gerne vil have lydfilen til det her, så kan man faktisk på YouTube, når man har fundet noget musik, så kan man ved 70-80% af det egentlig bare downloade det via et simpelt, en simpel proces. Det er, når vi har fundet linket, så står det heroppe i toppen af jeres browser. I kan gå ind og finde et eller andet med Lady Gaga, hvis I har mere lyst til det. Men hvis I skriver SS lige før YouTube, altså sådan det kommer til at hedde, SS YouTube, sådan der, og så trykker Enter, så går den til download-værktøjet ind i YouTube. Og så hernede i, så siger den sådan, but if you're okay with slower download speeds and limitation on file formats, feel free to download video in browser. Det er altså den måde, jeg plejer at gøre det på. Men man kan også, det står, at man kan downloade den her app. Jeg har prøvet at downloade og installere den, og jeg synes, det var noget værd lort. Så, men det er jo op til jer. Så når vi har valgt at trykke på den her download video in browser, så kan man så vælge hernede, nedenunder, og det er så ikke alle, der kommer frem med det her. Der er nogen, hvor det er lavet, så man ikke kan hente dem. Så det kan godt være, at I lige skal forsøge to gange, før I finder en fil, der faktisk bare kan hentes. Ja, der kan så også være nogen af, at I har en firewall kørende, som slet ikke tillader, at man kan hente dem. Men sådan for jer. Okay, så kan vi vælge hernede under, ved den her Metallica Hardwired to Self-Destruct, der kan vi vælge at download, det skal den gøre i medium kvalitet, low quality, eller også sådan den, der hedder more. Og her under more, der er der også audiofiler. Så i stedet for bare at hente det som, og det er ikke ved alle der. Nogle der finder, kan I kun finde videoen. Ved andre der kan I kun finde audio. Så det er sådan lidt, det er sådan lidt begrænset. Hvad, det kommer an på den der har uploadet det oprindeligt. Hvilken type, hvad er det uploadet som? Men alle dem, der ligger her, de øverste ved mig, det er videofiler. Selv de der 3GP er faktisk videofiler. Det er sådan brugt, det gamle mobiltelefons videofiler. Men audio MP4, den tager jeg lige. Det er simpelthen en MP4-fil, som understøtter video, men hvor man har fjernet videosiden. Jeg vælger at hente den. Og så kommer sådan en reklame, den lukker man bare for. Og så kan man lige se, at den sidder og downloader hernede i det nederste venstre hjørne. Og det ser virkelig ud til, at nettet er langsomt på skolen i dag. Der står simpelthen, at det tager 18 sekunder mere. 26, 17... 23 for at hente noget, der fylder 3 megabyte. Så I kan godt se, hvis det er en video, vi har valgt at hente. Så, og jeg tænker, at det er fordi, at der er digitale dage herude i dag. Fordi de sidder sikkert og ja, smadrer internetsforbindelsen fuldstændig. Men jeg finder lige den her ind i min Finder. Og jeg lægger lige den ud på mit skrivebord. Så... Yes, da jeg så i forvejen ved, at jeg også gerne vil have en video ind og ligge, så kan jeg jo lige så godt lige hente den fil også. Så jeg har i en anden browser, i en anden tab, har jeg fundet en anden video fra YouTube. Og det behøver jo ikke at være fra YouTube, I finder det. Det kan også være en video, I selv har lavet. Det kan også være en, I har fundet et andet sted. Men der igen, jeg skriver SS foran YouTube, og så kommer man ind til download-værktøjet. Trykker lige på det der download video in browser, og så skulle der gerne efter et øjeblik dukke noget op. Nogle gange så dukker den slet ikke op, så skal I bare, altså, så kan I se den loader, men så dukker den ikke op. Så skal I bare lige refresh jeres side.
Den her, den ligger simpelthen kun i low quality, og det er jo lidt en skam. Men jeg henter den bare i low quality. Til gengæld så fylder den ikke særlig meget, når det er low quality. Det kunne godt være, at jeg lige skulle hente ind i god kvalitet også. Okay, YouTube. Ja, hvad skal vi hente? Okay, I får lov til, hvad for et musikvideo skal vi hente? Jeg er åben over for ny input. Kom så. Hvad har I lyst til at høre i 10 sekunder? Skal vi det? Altså, det, jeg synes, det er et godt forslag, der. Noget, jeg gider at høre samtidig. Ja. Yeah. Er den som musikvideo også? Ja, det er vist... Nå, er det Last Stand? Nå, var det Lost Battalion, du sagde? Nå. Okay, for det er bare mig, der er dårlig til at høre. Er det... Skal vi tage den? Er det den fjerde? Okay, vi tager bare den her. Yes. Og så skriver vi lige SS foran. Det passer også godt til Sabaton, man skriver SS. Ligesom stormtropperen. Ja. Nå. De synger altid om krig, Sabaton. Som I jo nok alle sammen ved. Yes. Jamen, der var den i det mindste i lidt højere kvalitet. Der er simpelthen med subtitles også. Fedt nej. Ej, så kan man sætte den til at hente to gange. Stop. Pause. Godt, så har vi hentet dem. Så er det fint. Og det var Metallica, den her ned. Lyt af. Skabe et lille system. Sådan, så er vi parat. Nå, hvis jeg nu... Hvis jeg nu vil putte video ind på, i mit dokument, nej undskyld lyd, så tror jeg bare, jeg gør det på side 3. Så kan jeg jo lige fjerne nogle af de her elementer der. Hvis vi skal ned på side 3 for at fjerne noget, så er det er jo et masterpage-objekt. I kan godt se, når jeg klikker på det, så sker der intet. Jeg er ikke fattig det. Der er en, der lige kan nævne genvejstasten for mig til at låse et masterpage-objekt op på sine fysiske sider. Yes. Så command og shift holder man lige i bund, og så en mere vigtig ting, man klikker selvfølgelig også lige. Sådan. Så kan jeg låse den op, og så kan jeg slette den. Og jeg tror egentlig også, at det her logo, det er lidt grimt. Jeg tror, eller i det hele taget, så tror jeg bare, at jeg gør det der logo mindre op på min masterside, fordi det fylder sgu lige lidt for mig, synes jeg. Nej, det er rigtigt. Det kan være sådan. Sådan. Mini-logo. Altså, ja, ingen respekt også den overhovedet. Ej, vi gør det ikke andet. Ej, sådan her. Det ser fandme kæmpe. Okay. Så ser det bedre ud. Yes, så altså shift, command, klik på en ting for at få den til at blive låst op, og så slet, hvis man ikke ønsker det på den tid. Vi vil sætte noget lyd ind nu. Så den måde, vi gør det, først og fremmest, så er det en god idé, at man lige står i det rigtige lag. Og hvis jeg sætter lyd ind, så skal jeg selvfølgelig ikke stå i det lag, der hedder navigation.
Hvor mange gange må jeg egentlig sige ømme i løbet af en dag? Så det jeg kunne gøre, det er, at jeg kunne... Jeg tror faktisk, jeg laver et nyt lag til det her. Og det kalder jeg lige interaktion. Så ting, der er levende. I kunne også kalde det noget andet. I kunne kalde det video. Video og lyd. Men på det her lag, der tager jeg simpelthen lige og gør plads til, at der kan være et eller andet område med noget lyd. Så det kunne være, at det var et billede, jeg ville putte ind der. Jeg bestemmer jo sådan set selv, hvordan ikonet for lyden skal se ud. Så jeg kunne putte et billede ind, hvis jeg havde lyst til det. Jeg kunne også bare tage og tegne ligesom et eller andet ikon, hvis jeg havde lyst til det. Og så gør det her til noget, hvor når man klikker på det, så starter lyden. Så jeg tror bare, jeg lige tager et screenshot af selve den her video, det drejede sig om. Og det var Metallica, Hardwired to Self-Destruct. Så jeg går lige en tilbage, sådan der. Så tror jeg lige, at sætte den i fullscreen. Så vi tager et screenshot af det. Og dermed så kan jeg bruge det screenshot til at sætte ind. Og eventuelt lige reducere i størrelse. Yes, således. Skal vi have den der. Godt. Den her, hvis jeg gerne vil have den til egentlig at være musikken i sig selv, selve det her billede til at være musikken i sig selv, så kan jeg gå ind og sige Buttons and Forms, bare lige klikke på Buttons and Forms, og så sige, at action, det er sound. Action, det er simpelthen sound. Sådan. Så når jeg klikker på den, så er option, det er play, og så sound, der er der jo ikke nogen sound lige nu. Så der skal jeg også lige have sat et lydklip ind. Og den måde, man placerer et lydklip i InDesign, det er simpelthen, at man bare lige siger file place, ligesom et billede. Så finder man lige sit lydklip. Og det, ved mig, der ligger det inde i interaktivt dokument part 1. Men det er, fordi jeg lige har lagt det der. Og der er det sådan Metallica MP4-fil. Den åbner jeg lige for. Import failed, og det er nok fordi, at det var en MP4-fil. Jeg skal lige se, om filen i det hele taget virker. Vi prøver lige... Ja, det gør den. Okay, så der er det en god idé, hvis filen den ikke virker, som den skal, ind i InDesign, at man lige tager sin Adobe Media Encoder. Den anbefaler jeg, at man installerer i sin... den ligger op i sin cloud, der kan man hente den. Der har vi noget, der hedder Adobe Media Encoder. Og den tager ens filformater og ændrer den til andre filformater, når det gælder video og lyd. Så der, hvis min Metallica-fil den ikke virkede, som den skulle, så er det måske fordi, at det er en lydfil, eller det skal være en lydfil, men der står, det er en MP4-fil. En MP4-fil, det tolkes altså som en videofil. Så der tager jeg lige Adobe Media Encoder. Ja. Og hvis ikke at... I har Adobe Media Encoder installeret, så er det jo også fint nok. Så bare, hvis ikke den fil, I lige fandt, den virkede, så bare kig op på tavlen. Eller også så har I måske en MP3-fil liggende på jeres computer. Så bare brug den.
Nå, vi tager lige og finder en fil herinde i Adobe Media Encoder. Hvis I har en gammel version af det, så ser det helt anderledes ud. Men i det område, der hedder Queue, her hvor det er Queue, køen, der vælger man bare lige at trykke på plus, add source. Man kan også trække det ind, hvis filen ligger på en skrivebord for eksempel. Så går jeg lige ind og finder den. Og den hedder så Metallica MP4 Open. Sådan der. Så blev den lige hentet. Og der vil jeg gerne have den til at være audio only. Så jeg tager lige og konverterer den til en MP3. I kan godt se helt ned i bunden dernede til venstre. Der har vi forskellige presets, altså forskellige valgmuligheder omkring, hvad vil vi ændre den her fil til at være. Og jeg tror bare, en MP3 af 128 kilobit eller 192 kilobit, det vil være det passende. En af de to. Så jeg, ja, lad os tage den her. Og så fjerner jeg lige den anden, der er i forvejen, som er et videoformat. Så der tager jeg bare lige højreklikker, vælger remove. Ja, ja, fint. Og så siger jeg play. Så er det sådan en play-knap her øverst til højre. Så kan I se, så begynder den nu at kommentere hernede, og det gik rimelig hurtigt. Fordi det var trods alt bare en lydfil. Hvis det var en videofil. Nu når jeg prøver på at tage de videofiler, jeg laver herude, for eksempel dem, jeg optager her, konvertere dem til et andet filformat, det tager lang tid. Fordi at videofiler, de er altså bare, renderingsprocessen ved dem for at skifte dem til et andet filformat, er virkelig, det er en lang proces, især hvis man så sætter den til at ændre det til 5 forskellige filformater. Det har jeg nogle gange gjort. Så kan man godt forvente, at nu skal man ikke bruge sin computer den næste time, fordi at først og fremmest så brummer den og har det skidt, fordi den skal bruge så meget kapacitet på at rendere alle de her videoer. For det andet, så går tingene bare langsommere på ens computer, når den bruger så meget kapacitet. Så man kan lige så bare lade dem bruge computeren, finde sin iPad frem, sidde og hygge sig med den, hvis man har en iPad. Når I har brugt det her, så de filer, der bliver genereret, de vil som standard komme til at ligge ude på jeres skrivebord, medmindre I har justeret på, hvor den gemmer dem hen. Så i det her tilfælde, der kan jeg så se, at jeg har sådan set justeret på, hvor mine de sidder, eller hvor mine de lander hen. Så der skal jeg lige ind og se i mine preferences, hvor jeg sætter dem til at lande hen. Output file. Nej, den kommer der på. Den skulle have landet på desktop. Er det bare mig, der er blind? Quick. Fanden der. Okay, jeg prøver lige at generere den igen. Det er spændende, hvor den bliver. Reset status. Så vælger jeg lige på ny, hvor den skal ligge hen. Nå. Den var sat til at lande i links. Desktop, save, så det kan man ændre her ved output. Så tror jeg lige play, så ligger den så 2 gange på min computer nu, det er jo fantastisk, det er jo godt lige. Så ligger den lige her. Når jeg prøver at sætte den ind nu i InDesign, så skulle den ikke brokke sig. Så vi prøver, file, og så place. Så tager vi lige på skrivebordet, den her fil jeg lige har genereret, open. Og så bare lige placere den. Sådan. Så fik vi lydfilen ind, og den ser simpelthen sådan der ud. Den er... Det er en lydfil, det der. Sådan ser den ud. Og den her lydfil, den er... Når vi ser den i Swift Preview, jeg kan lige prøve at sige Swift Preview, så sige play. Se, det der er godt ved, hvis man vil se bare en side. Hvis jeg kun skulle se, hvad der sker på den her ene side af mit dokument, så er det nemlig, at det kommer ind der, hvor det er godt at kunne bruge lige præcis den der, hvor man trykker på, kun at vise en side ad gangen. Fordi så viser den bare den side, jeg står på. Og så kan I se, den bliver ikke vist i previewen. Så det der, lydfilen er skjult ind i den her preview. Til gengæld er den ikke det, når I konverterer filen til en PDF. Så vil der ligge sådan en grå boks, der hvor lydfilen er. Og det kommer vi til at se lige om lidt. Og den grå boks,
Der er mange studerende, der har prøvet alt muligt for at få den grå boks til at forsvinde. Prøv at lægge den lidt uden for skærmen, prøv at lægge den i nærheden af noget andet gråt, og for at få det til at blande ind og alt sådan noget. Men ja, det eneste, man kan gøre med den, kan jeg sige, den her grå boks for lydfilen, det er, at man kan prøve at få den til at blive en del af designet. Man får den aldrig til at forsvinde. Og det er en af downsides ved, når man laver interaktive dokumenter til PDF. Der er altså nogen designdel, som man ville ønske, man kunne gøre anderledes, men hvor det kan man ikke i PDF-format. Nej, hvis man lægger noget ovenpå den, så forsvinder lyden. Så hvis man lægger en boks, der ligesom skjuler den, så den ikke er til stede, så nej, det kan man ikke. Eller hvis man kunne få noget til at ligge ovenpå, så ville den ikke virke mere. Til gengæld det, der sker, når den bliver konverteret til PDF, så tvinger den sig selv igennem det objekt. Så den tvinger sig selv ovenpå det objekt. Men hvis man kunne få den til at blive skjult på en eller anden måde, så det, der sker i stedet for, det er bare, så virker den ikke. For eksempel så er nogen, der tænker, vi putter den bare udenfor her. Så virker den. Nej, fordi at i PDF-formatet, der er ting, der går uden for PDF'ens område. Det virker ikke. Det er forsvundet. Det eksisterer ikke i PDF'ens verden. Så there's no way around it. Men der kan man jo så prøve at integrere det. Altså, der er også nogen, der prøver på at sætte den sådan et eller andet diskret sted, som op i det ene hjørne heroppe. Der er også nogen, der i stedet for at konvertere til PDF, så konverterer de til et andet filformat. For eksempel en Swift-fil. Eller også, altså hvis det er en Swift-fil, så er det jo så flash, så den er god at vise frem på sin egen computer, men den er rigtig dårlig at bruge online, for eksempel. Så Swift-fil-formatet er rigtig dårligt, især fordi man ikke kan se det på en nogen som helst Apple-devices, andet end selvfølgelig en computer, og også flere Samsung-devices. Man kan også lave det til en EPUB, og hvis man laver det som EPUB, så virker alt. Og så vil der ikke blive vist den der kasse. Altså det er, hvis man skal lave det som noget digital publishing relateret. Men det er digital publishing, det er noget helt andet, og det skal vi ikke tale om. Yes, vi laver tre play-knapper. Eller tre knapper hernede. Den ene, det er en play-knap. Sådan der. Vi laver den lige til object. Så siger vi convert shape. Rectangle. Laver simpelthen... Nej. Til en triangle. Sådan der, så vi har en play-knap. Sådan. Så laver vi lige sådan en pause-knap også. Group. Og så laver vi en whatever resume knap ting. Lad os sige, det skal være en sådan en. Så prøver vi at give dem her de samme funktioner som før. Buttons and forms. Jeg tager simpelthen lige at slette de her metallic knapper. Og så lægger jeg lige det her screenshot ind igen. Okay, super. Ind med dig. Godt, play-knappen, type, action, sound, play, Metallica, godt, super. Næste, action, sound, pause, Metallica, godt. Næste, action, sound, resume, Metallica. Godt, så prøver vi at surf igen. Nu virker det.
Jeg ved ikke, hvorfor det ikke gad at virke før. Så play-knappen virker fint, pause-knappen og så resume-knappen. Altså det, der er krav ved det her, det er, at man skal have en resume-knap. Der er jo, altså, hvem bruger resume-knapper? Så det plejer sådan set at virke, at man bare sætter den her play-knap til at skjule sig selv, og så have måske resume-knappen til at ligge under play-knappen, og så ser resume-knappen identisk ud med play-knappen. Men okay. Jeg gider simpelthen ikke lige at beskæftige mig med, hvorfor den fejl den opstod lige nu. Så nu ved I i hvert fald, hvordan vi kan putte lyd ind, og hvordan vi så kan sætte det til at afspille. Så der er forskellige funktioner, der så ligger inde under lyd, og der kan vi se, at der er play, stop, pause, resume, stop all. Og det er Swift. Det er kun, hvis det er noget Swift-relateret, den her stop all. Ja, så vi prøver at tage den næste. Og jeg prøver bare lige at tage den på side. Jeg laver en ny side. Side 5. Så Google Maps ligger der. Og så putter vi bare lige video ind på den her side. Og den video, jeg putter ind her, det er File Place. Og der finder jeg den lige ind under Interaktiv Dokument, Part 1. Og så lægger vi Arcturus. Ej, vi tager Sabaton. Så. Og se, når den kommer ind, så skal jeg lægge mærke til, hvor stor den er. Fordi det kan altså skabe problemer i min fil, når den bliver til PDF. Fordi I kan godt se, at den her fil, den var forholdsvis stor. Den her boks, som filen ligger i. Så hvis jeg sætter, det kan godt være, at den virker fint nok, når jeg får den ind her i. Og jeg trykker lige Swift Preview, bare lige for at se, om jeg kan sætte den til at spille. Yes. Så der skal man selvfølgelig lige have lavet noget start- og stop-knap. Så selve videofilen, når man putter den ind, så kommer den ind faktisk som et billede, hvor der egentlig er en play-knap integreret. I modsætning til lydfilen, som kommer ind som sådan en usynlig knap. Så der er lige en forskel på de to. Der er nogle folk, der godt kan lide, at man faktisk også har en play-knap, så folk de ved, at det ikke bare er et billede, der ligger der, men så de faktisk ved, at det er en video. Så der kunne det være, at nogle folk de ville foretrække, at man lige laver sådan en play-knap hen over videoen. Så man lige gør sådan her måske. Ja, så eventuelt lige putter det ind i en cirkel eller noget lignende. Sådan der. Lad os sige, det er min play-knap, det der. Så jeg laver lige til, placerer den lige i midten, så godt muligt. Sådan der. Og se, det der kan være et problem, det er, at når jeg trykker på den her, så vil jeg så sætte den til at have funktionen play video. Men hvis jeg har efterladt plads herude, til man også kan trykke derude. I går til den her knap, den kommer til at fylde det her område, som passer med boundingboksen. Det vil sige, ud til de her kanter af det her objekt, der vil den her play-knap fungere. Den vil ikke fungere uden for det område. Så hvis jeg klikker herude, når jeg skal aktivere videoen, så det der sker, det er, at den skjuler ikke sig selv. Så har vi en video, der kører med en play-knap foran. Så derfor så skal jeg have simpelthen sørget for, at den her play-knap tolkes om, den går hele vejen ud til kant af videoen. Og når jeg klikker på den, så forsvinder den. Så for at gøre det, så skal jeg faktisk lave en
rektangel, der fylder samme størrelse som videoen. Og den her rektangel, den skal være usynlig. Så jeg tager bare lige og skjuler farven. Altså det vil sige, at jeg har lavet en rektangel, der går hele vejen ud til videoens grænser. Med den har jeg så også markeret selve cirklen, der omgiver, og selve den her trekant, der er inde i midten. Så alle tre af de objekter er markeret. Det eneste, der ikke er markeret, det er selve videoen. Så laver jeg det til en gruppe. Object. Group. Sådan. Og så inde i Buttons and Forms, der siger jeg, at det her, det skal være en knap, som når jeg trykker på den, så afspiller den video. Så der klikker jeg på video. Og så video, det bliver Sabaton, The Lost Battalion. Bemærk for øvrigt, at den viser kun ting ind i min Buttons and Forms, som er på den side, vi er på. Så den viser ikke noget fra den forrige side med lyd. Det vil man ikke kunne finde herinde under video eller sound. De ting fra forrige sider. Så dermed bliver man heller ikke forvirret over, at der ligger en million knapper, hvis man skal vælge mellem buttons. Altså står der kun button 19 og 18, hvis det er dem, der er på den side. Godt. Vi skal have option, det er play. Udover det, så skal vi lige have en action, som hedder show, hide, buttons and forms. Og det er, når jeg vil kunne lige give den et navn. Play video. Så når jeg har sat det til at være navnet, så kan jeg lige gå ud af buttons and forms, bare vælge et andet panel, så gå tilbage til buttons and forms. Så er den også omdøbt sig selv ned i visibility, til at den hedder play video, i stedet for button 19. Nå, så det vi gør, det er, når vi klikker på dig, når vi klikker på play-knappen her, så skjuler den sig selv. Så den har kun et formål én gang. Efter det, så har den ikke nogen formål mere. Vi kan prøve i Swift Preview, se om det virker. Play. Og når jeg klikker på knappen, og jeg kan også prøve at klikke herud, så kan jeg se, så forsvinder den. Men det, der mangler nu, det er muligheden at stoppe den. Så jeg vil også gerne have således, at jeg kan stoppe den her video. Hvis jeg gerne vil have det, så er det måske en god idé, at jeg kunne lave stop og start knapper hernede. Jeg kunne igen, jeg tager lige og copy-paste dem herovre. Copy. Så. Paste hernede. Sådan. Jeg kunne sådan set have dem her til at være en del af noget, der bruges til videoen. Så den her play-knap, der kunne jeg sige, at altså det jeg gør i stedet for, det er, at jeg bruger i stedet for et sådan slider. Til sidst, en controller i stedet for. Men jeg vil bare vise, at I kan også egentlig lave nogle knapper, der hører til videoen. Actions, det bliver med video, at den skal tage og pause, play det. Yes. Og så, nej, det bliver egentlig, at den skal resume det. Hvad? Ja, lige præcis. Og så den anden, det bliver, at den pauser. Action. Video. Pause. Og det kan være, at den her pil, der ligger her, den her, der hedder resume, den vil jeg først have, at den dukker op, når jeg klikker på play-knappen. Det giver ikke mening at have en play-knap heroppe, og så en play-knap hernede. Så når jeg klikker på play-knappen her, så vil jeg have, at den viser den play-knap, der er hernede. Så den her play-knap, der er nede i bunden, den vil jeg slet ikke have til at blive vist fra starten. Så der vælger jeg på play-knappen, der ligger uden for videoen, lige først og fremmest at kalde den play. Så kan jeg lige kalde den play outside, så jeg kan huske det. Men udover det, så vil jeg også vælge ned i lige under appearance, der er der en, der hedder hidden until triggered. Det vil sige, jeg viser ikke mig selv, indtil der er en eller anden aktivitet på siden, der gør, at jeg bliver vist. Den aktivitet, det bliver så, at på min play-knap, der ligger oven på videoen, der vælger jeg at skjule mig selv, når jeg klikker på mig selv. Til gengæld, så vælger jeg at synliggøre play-outside-knappen.
Og så i virkeligheden, så er det bare en resume-knap. Men vi kalder den bare play outside. Og det er jo fordi, at den oprindelige play-knap, den kører hele vejen tilbage til starten af videoen. Og det, vi kan også sige, at pause-knappen, den bliver også vist. Så den her play-knap, der er herinde, den sætter de to knapper, der er udenfor til at blive vist. Så sætter synlighed af den anden knap til os. Den her, den anden knap, pause-knappen, den skal jeg selvfølgelig også lige ændre til pause. Sådan. Og så, den skal også være hidden until triggered. Okay, så prøver vi igen. Jeg skal lige se, om jeg har sat alle ting til det rigtige. Ja, det ser rigtigt ud. Og man kan selvfølgelig også lave rollovers, men det gider jeg ikke lige til at gøre. Okay, vi prøver. Vi trykker på play-knappen. Rum. Og så går vi lige ind i gang. Kan I se, at så dukker de der knapper op, da vi trykker? Prøv lige at vise det igen. Der bliver kun vist den der play-knap fra starten. Når jeg klikker på den, så dukker de to andre op. Pause der. Så pauser den. Og når jeg så trykker på play-knappen, som i virkeligheden er resume, så fortsætter den derfor, hvor den var kommet. Yes. Så det er dejligt, men der er også nogle ting, at kunne man ikke også bare bruge en almindelig controller. Altså, når vi går ind på YouTube, så sidder vi der ikke med sådan nogle mystiske selv, specialdesignede player-pause-knapper. Jo, det kunne man godt. Man kunne faktisk også bare slette de her knapper. Og så sige, hey, er der en måde, hvor vi kan have et eller andet controller, som der er i forvejen? Så det vi gør, det er, at vi går ind i den, der hedder media. Og der skal jeg selvfølgelig lige sørge for, at mit media det er aktivt. Så der går jeg lige ind i layers og lige sørger for, at den er aktiv. Hvor fanden er jeg? Jeg har lagt videoen ned i tekstlaget. Godt, så den her Sabaton-video. Den sørger jeg lige for, at den er aktiv. Og så når jeg så er i media, så vil vi kunne se videoen. Og vi vil faktisk også kunne afspille den ind i indesignet. Så godt. Så hvis jeg gerne vil have, at den her den har en controller, i stedet for at den havde de der knapper, jeg selv havde designet, så har vi forskellige controllers at vælge mellem. Og der kan vi bare lige klik under controller her, og så har vi alle mulige forskellige ting at vælge mellem. Skin, det er jo så bare, at man kan se, at der er en controller. Så hvis den så siger skin over all, så betyder det, at eller skin over, så betyder det, at den viser alle forskellige ting, som man ellers ville kunne se i en controller, vil blive vist, når vi vælger den. Så hvis jeg tager skin over all, og så går ind i Swift Preview nu, og så play, og så lige trykker der, så kan I se, så viser det sådan. Og der er altså forskellige knapper, man kan trykke på. Stop og lyd fra, altså mute, nogle forskellige ting her. Og den her, den vil selvfølgelig være større, hvis man så det, den her. Altså, det er jo fordi, jeg ser den i en Swift Preview, så kan det godt være lidt svært at se controlleren. Når man ser den i PDF'en, så er den i høj grad synlig. En controller. Ja. Det er en videocontroller. Nå, så det kan godt være, at man ikke vil have alle ting til at blive vist, og så har man andre muligheder her. Så kan man vælge mellem de her forskellige. Jeg vælger mange gange bare sådan en simpel en, hvor man kan bruge play, og man kan bruge pause, og man kan bruge måske nogle simple andre ting, som at skrue op og ned. Så det den er, generelt så står der skin over all, så betyder det, at den har alt, og så skriver den, hvis den så skriver no et eller andet bagefter, så betyder det bortset fra den ene ting. For eksempel no caption, no full screen, no caption, no full screen,
No volume, no caption, no full. Så det, den skriver der, det er egentlig, hvad den ikke har. Den har det hele, men den mangler det her. Så hvis man kommer længere ned, så skriver den egentlig, hvis man bare skriver skin over, og så den skriver play, så betyder det, at den har kun play. Fordi der, her der står der jo ikke all, der står der bare nogle forskellige ting, den har. Så hvis det står play og full screen, skin over, play, full screen, så de to knapper, den har, det play og full screen. Først og fremmest, hvis det her, det skal konverteres til en PDF i den sidste ende, så er der ikke nogen grund til nogensinde at vælge den, der hedder full screen. Fordi at en PDF har altid en funktion at sætte i full screen ved en video. Så full screen knappen giver ikke nogen mening. Også fordi den slet ikke kommer til at virke. Full screen knappen kommer ikke til at virke, fordi et PDF har sin egen måde at sætte ting i full screen på. Så lige præcis den, hvis man kan undgå at få den med i controlleren, så er det fint, fordi det bliver bare generende for modtageren af den her fil. Fordi at så prøver de på at trykke på fullscreen-knappen, men den går ikke i fullscreen. I en PDF, der skal man nemlig højreklikke, så skal man vælge gå i fuldskærm, når det gælder video. Så der er sådan nogle begrænsninger lige præcis for PDF. Så er nogen, der siger, hvorfor ligger den? Hvorfor ligger muligheden der så? Hvis ikke man kan bruge det i PDF. Jeg har sagt før, det er ikke nødvendigvis sikkert, at det er PDF, når man konverterer det her til det sidste. Så hvis det var en Swift-fil, man konverterede til det sidste, så virker den, som den skal. Så det afhænger altså af outputtet. Hvis det var en EPUB, så ville den virke, som den skulle. Så det kommer altså lidt an på, hvad final output det er. Det kan være, den jeg tror, jeg vil have, det er, jeg vil gerne have... Jeg vil gerne have play, seek og... Nej, play, stop, seek, caption og volume. Yes, det er dem, jeg vælger. Så kan vi lige se, hvordan det ser ud. Eller vi kan egentlig også bare prøve at eksportere den, og så se, hvordan det kommer til at se ud. En ting, jeg dog vil, det er, at jeg vil gerne have, den viser show controller on roll over. Jeg vil gerne have, at når jeg roller over, så er det først der, at controlleren bliver vist. Så den ligger lige under controller-området inde i media. Jeg prøver at vælge export. Siger, at det skal være en Adobe PDF Interactive. Ja, den må gerne overskrive den gamle fil. Fint. Export. Yep. OK. Perfect. Og den her, den ligger på side 4, så jeg vil lige hoppe til side 4. Bum, bum, bum. Trykker på play-knappen. Så har vi altså... Så der er de knapper, der er brug for her. Og der er sådan en volumeknap og det hele. Men se, hvis jeg vil sætte den til her i fullscreen i en PDF, så højre klikker man altså på den, og så vælger man fullscreen multimedia. Sådan, så går den i fuldskærm. Det skal lige siges, at den her rollover, den fungerer første gang. Altså man rollover, og så kommer den frem. Så derefter så er det sådan lidt random, om den kommer, når den kommer frem og ikke kommer frem. Altså den kommer altid frem, hvis man kører ned til den. Men mange gange så vil den også bare fortsætte med at være der, selvom man afspiller videoen. Så den her controller, den er ikke altid for, den har sit eget liv i PDF'en. Men den er trods alt dejlig, altså, så det er jo ikke YouTube, det er ikke en hjemmeside, vel? PDF'en har sine begrænsninger, der er nogle ting, hvor vi ikke helt kan kontrollere det. Men det, altså, den bliver vist der, og så, hvis jeg vil have den til at forsvinde helt, så kan jeg vælge at gå uden for skærmen. Det er så lidt underligt at skrive til vedkommende, der modtager filmen. Hvis du kører uden for skærmen, når du er i fullscreen, så ser man ikke hjælpen af det der. Jeg tænker bare, de er nok glade nok for, at der er en video der. Så må de jo selv regne ud, at ja, det fungerer ikke ligesom YouTube, at den bare forsvinder. Sådan på traditionel vis. Ja, det var lidt om video, hvordan man sætter det ind.
og lige tilbage til InDesign. Og hvis vi gerne vil have, at der ikke står Nuclear Blast som det første, når vi tager den her video og kører den. Som sagt, så player den jo også automatisk, så hvis ikke vi havde den her play-knap, hvis jeg nu bare slettede den, og så bare havde den simpelthen sådan her, så kunne det være, at vi gerne vil have, at der er en anden frame, som den viser. I stedet for, at der står Nuclear Blast, det vil vi ikke lave en reklame for, vi vil hellere vise et eller andet billede fra filmen. Så kan vi spole herover i Media. Indtil vi finder lige præcis det rigtige. Og der, okay, jeg er tilfreds med det her billede, det vil jeg egentlig hellere have, at det står som startbilledet. Så vælger jeg bare poster from current frame, og så bare lige det her recycle-tegn, der er herovre, som betyder click to use current frame as poster, altså klik for at bruge det som billedet. Så er det startbilledet på videoen. Det er en god idé, at I ikke vælger den her play on page load. Det bliver folk bare pisse træt af. Så med det samme, de åbner den side af pdf'en, så vil den gå i gang med at spille. Det skal I ikke sætte den til. Ja. Loop, det kan man ikke gøre, hvis det er en pdf-fil, men det betyder bare, at når videoen er færdig, så starter den forfra. Så den har I egentlig ikke noget at bruge til den der, medmindre det er Swift eller noget andet lignende. Man kan så også lave navigation points, det betyder, at man kan lave knapper, som kan spole til forskellige punkter af videoen. Den kan I selv google, hvis I vil se det. Men altså egentlig så er det for at lave en knap 1, knap 2, knap 3, knap 4, knap 5, og så kan de spole til 1 minut inden, 2,5 minut inden, 3,5, 4 minut inden, osv. Navigation points hedder de. Det er en mulighed at lave dem. Det er specielt, hvis det er en lang video, at det kunne være relevant. Men vi prøver lige at se, hvordan den fungerer nu. Så kan I se, at nu har den ændret til, at der står, at det er den her, der er det første. Og det starter selvfølgelig. Godt, så må vi vise, at det nok sagt. ja, så sådan arbejder vi med videoer. Jeg tænker, at vi lige holder en lille pause, før vi kigger på at lave vores eget slideshow og animationer. Yes, pause.